Ja. Den franske revolution. Den franske revolution, den startede på grund af, at de franske tropper kom hjem fra USA, hvor de havde været henne og hjælpe kolonisterne i Amerika. Grunden til, at den franske konge ville hjælpe amerikanerne, var fordi, at han ville svække den engelske konge. I Amerika havde de franske tropper kæmpet for demokrati, og da de så kom hjem til deres eget land, lå de stadig under kongedømmet. De begyndte at få tanker om, at de også ville have demokrati. For det er jo godt. Og samtidig med manglede de brød og andre ressourcer, da den franske konge havde brugt stort set hele statskassen på at føre krig i Amerika. På grund af mangel på brød og ressourcer begyndte der at komme uro i gaderne, og tredje staten begyndte at røve bagerbutikkerne. Det er farligt. Kongen var derfor presset til at indkalde repræsentanter fra alle stænder. De skulle diskutere, hvordan man skulle komme ud af den økonomiske krise og hungersnøden. Hver stand havde én stemme, så det endte med, at bønderne stadig skulle betale skatter, da kongen og adelen var enige om, at de ikke ville betale noget. Efter mødet var bønderne stadig utilfredse, da de stadig skulle betale hele. Dette førte til, at bønderne ville holde en nationalforsamling, hvor de blev enige om, at de repræsenterede hele Frankrig. Så derfor mente de, at suveræniteten lå hos nationalforsamlingen, som altså var borgerne. Nationalforsamlingen blev usikker, da kongen frivilligt valgte at samarbejde med dem. Selvom kongen var gået frivilligt med til at hjælpe nationalforsamlingen, begyndte han at samle alle sine tropper omkring Paris. Nu herskede tvivlen, og kongen havde tænkt sig at knuse den nye revolution med sine tropper. Våbenlager blev nu plyndret. De franske borgere fik fat i våben, så de kunne beskytte sig selv, hvis nu de franske tropper skulle angribe. Det var farligt. Den franske garde vendte sig mod kongen og støttede i stedet for borgerne. Borgerne havde behov for at skaffe flere våben for at beskytte sig mod kongens tropper. Det resulterede i, at de brød ind i det gamle Bastillefængsel, hvor der var mange flere våben og krudt. Garden hjalp også borgerne med at bryde ind, og det resulterede i, at borgerne vandt kampen. Borgerne satte den franske konge i husarrest i slottet Tuileries. Samtidig med det blev mange af adelens slotte plyndret, og deres ejere blev indrettet. En af de første ting, nationalforsamlingen fik gjort, var at afskaffe det feudale samfund. Altså de fik ophævet stænderne, så alle blev mere lige. I 1791 var nationalforsamlingen klar med en ny forfatning, som sikrede menneskerettighederne. Kongen var stadig landets leder, men havde ikke nogen magt. Derudover blev kirken indskrænket, og man solgte alt deres jord. Så det er sådan lidt som det er i Danmark. Nu til dag. Nationalforsamlingen havde ikke nemt med at styre landet, da mange borgere syntes, de var gået for vidt, da de indskrænkede kirken og meget, som de gjorde. Oven i det prøvede kongen og dronningen at flygte fra deres husarrest, og det skabte endnu mere uro i landet. Samtidig med det var der ved at udbryde krig mellem Frankrig og flere europæiske stater. Der kom derfor pres på, at man skulle tage kongen helt af magten. Derfor virkede forfatningen ikke længere. Det førte til, at Frankrig blev udråbt til republik, og der kom en republikansk forfatning. Samtidig med det blev der indledt en retssag mod kongen, og man blev enige om, at han skulle henrettes, så man guillotinerede ham.